Vores bryllup var den lykkeligste dag i mit liv. Jeg er virkelig ked af det, men vi har en sag bag Kronborg, som jeg bliver nødt til at tage mig af. Undskyld, skat. Afdøde Ursula Jørgensen tog knækket halsvivler, død på stedet, da hun ramte hullet. Kan det være klodset til, mor? Nej. Jeg har det gerne reddet stykker. Det her er mor. Hvad er det, du vil have? Jeg vil have noget nærvær for helvede. Jeg vil have noget kontakt. Har I set de to pletter på tæppet? Ja, dem har vi. Undskyld, skat, men jeg har bare mistet lysten. Til mig? Til os. Der er politiet!